Ja, bare gør. Nej, det er forkert. Jamen det vi gør nu, det er at vi varmer nøden op, så den kan brænde. Den kan lave en eksoterm reaktion. Altså få noget varme fra nøden over til vandet. Varmeomdannelse. Okay. Og lige hvad er der? Det bliver aldrig færdig. Yes, sir. Skal du give lidt den? Det er der sgu da. Ej, det der det er slet ikke godt nok. Ja, hvor er det hun under? Det er søgt. 47 grader, 48 og max indtil videre. Jeg er lidt at dø nu. I will survive. Nu går det kedeligt det her. Så dør om 3, 2, 1. Den er ikke død nu. Der, nu. Nej, den er ikke død nu. Nu er den. Nej, det er ikke død nu. Åh nej. Du må du videre så ligge på det her lort. Hvad? Skal jeg finde videre? Ja. Snor til mig. Det vi gør nu, det er, Klar på vægten, Dennis. vi kigger lige på slutvægten af painterten, som Mikkel så ikke kunne ramme ned med, fordi han er en fucking tart, og han har ikke engang tændt den her. Så nu skal han tjekke at tage det hele op igen. Ej, vel. Så, som sagt, Mikkel han fatter ikke en skid. Ja, det er jeg godt med. Sådan der. Tager du den der kasse af, din store idiot? Hav. Ja, det virker så godt. 0,1 22. 0,12. 22? 0,22 har Rento. Jeg vil lige prøve at forklare vores forsøg med en redningsligning. Herovre der har vi metan, også kaldt CH4. Og så løser vi med noget ilt. 2. Hvilket bliver til CO2 plus H2O. Og hvert hydrogenatom udgør en værdi af plus 1. Det vil så sige, at vi har 4. Og kulstofatomerne, de skal jo så udligne og giver en værdi også af 4, men bare en negativ værdi minus 4 plus 4. Så det vil sige, at herover der udgør de her, oxygenatomer også, de bliver så, de udgør en værdi af minus 1 her. Og der er jo så 4, så det er jo så 2 her. Og 2, ja. Det står. Og så har vi så vores kæreseatom her, som så skal ud og neutralisere. Så det vil så sige, at den har en værdi på plus 4. Så det der egentlig er sket her, det er jo, at der er sket en oxidation i kulstofatomen og en reduktion i hydrogenatomen. Yes.